Det her er mikroovnen Fufu. En mikroovn Fufu. Hej alle sammen. Velkommen til vores kanal. Tusind tak fordi I kigger, og tak fordi I subscribe. Tak fordi I skriver kommentarer. Det hjælper os rigtig meget. I den her video vil vi gerne vise jer, hvordan vi har lavet vores fufu, som vi sidder og spiser nu. Den har vi brugt mikroovnen i stedet for ovnen, og vi vil gerne vise jer, hvor nemmere og nemlig det er at bruge mikroovnen, når man laver fufu, og det er hurtigt, og det smager rigtig godt. Så vær med og se, hvad vi har lavet, og hvordan vi har lavet. Du kommer aldrig til at fortryde dig. Jeg lover dig. Okay? Er I klar? Okay, så lad os starte. Jeg måler fufu i to forskellige måder. Jeg bruger den her, men jeg måler også, hvor meget det bliver herinde. Okay? Så jeg bruger den her plastik til at hente min fufumel. Det her plastikglas fuld fufumel. Og jeg lægger den herinde og se, hvor meget gram det vejer. Kan I se? Og lægger min fufumel herinde. Fordi det er der, hvor jeg skal lave fufu i. Jeg har den her tom. Samme kop, som jeg vejer fufumel i. Og så lægger jeg dem herinde. Og så se, hvor meget det er. Og kom herinde, hvor jeg skal varme den. Den skal herinde. Og det her skal varmes. Jeg henter en kop mere. Og vi vejer den også og se, hvor meget det er. Så skal vandet komme herind. Det er det kolde vand, vi har lavet. Og husk, vi varmer en kop mere. Den er i gang med at varmes. Og så henter du dine ting her, og du starter med at mixe dem. Eller jeg ved ikke, hvad det hedder. Blander dem sammen. Det her det er meget nemt, fordi det er ikke varmt, det er bare koldt. Og nu har vi vores vand kogt op, men vi venter lidt med at bruge den. Okay? Vi venter lille smule. Så du mixer dem godt. Og hvis du har nogle ting, du kan bruge til at mixe dem hurtigt. Du behøver ikke bruge den her, du kan bruge alt som du vil til at blande dem sammen, ikke også? Det er ingen krav, hvad man skal bruge, og hvor lang tid man skal gøre det. Du bare blander dem sammen, indtil du synes, de er alle blandet sammen godt, ikke også? Det skal være helt glat. Er det glat, eller hvad det hedder? Smooth. Vi skal blande det der varme vand, jeg har kogt op. Okay? Jeg kan godt starte med lille smule, fordi jeg er ikke sikker på, hvordan det bliver, ikke også? Og i den her proces, efter den her proces, så går jeg ind den skal ind i mikroovnen, og jeg gemmer den her lille smule, fordi jeg skal nok bruge den. Nu skal vi ind i mikroovnen. Ja, man kan godt jeg synes det er en god idé, du lukker, hvis det kan låses, men min kan ikke låses på grund af den her, men det er en god idé, du lukker, hvis det kan låses. Og efter det, du skal bruge. Du sætter den her på nummer 7. Kan I se, hvad jeg laver? Og nu, om 2 minutter, kan I se, den flytter fra 7 til 5, så de 2 minutter, jeg har ventet. Så åbner jeg. Og vi går tilbage igen. Så jeg tager den der, som jeg har lavet. Nu kan jeg godt se, at den er alt for tyk. Jeg kan ikke spise den sådan, den er alt for tyk, og derfor jeg har altid det der varme vand, som jeg har til side. Og nu jeg blander dem sammen, det hele. Så det betyder, at jeg har lige brugt 2 kop vand, kan I huske? Jeg blander dem sammen. Jeg blander dem sammen. Jeg blander dem sammen. Kan I se, hvor nemmere det er her? Det er ikke ligesom, når man gør det på en de køjeplade. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Undskyld. Ja, her er det bare, du laver ligesom den her. Og nu er det næsten klar. Og husk, vi har varmet 2 minutter. Og vi skifter ikke den der. Den skal blive, hvor den har været hen.
Igos. Igen loka vi. Och den kua vida. Ja. 2 minuter igen stoppar jag. Husk jag kunde lock den på grund den här. Så det där plastik kunde komma in. Kan ni se vad god för oss fufu är nu? För den här sesam här eller bort. Men hvis du kan bara lock den. Den ska inte vara öppen så går det hårdare. Kan ni se den är nästan klar? Så du gör det hårt igås. Bara måste 30 sekunder. Nu ska vi varma de sista 3 minuter vi har tagit. Ja, vi lockar igen. Nu har mikron fortsatt och den är slut. Nu är vi färdiga med mikron. Ja, vet ni vad nu var fufu är klar? Se, hvis du vill spise det samme fufu som jeg har lavet, ikke så tung, ikke så tyk, ikke så tynd, så må du gerne lave det samme, det samme measurement som jeg har brugt. Men hvis du vil have den lidt hårdere, så kan du lave måske lidt mindre vand. Så alt om fufu, det kan man på hvor tyk eller hvor tynd du gerne vil have. Nogen elsker fufu, tyk fufu, og nogen elsker tynd fufu. Og mig er forskellig. Det kan man på hvilken sauce jeg har lavet. Jeg elsker alle slags fufu, og hvis jeg laver en sauce som passer tyk fufu, så laver jeg en tyk fufu. Og hvis jeg har lavet en sauce som passer tynd fufu, så laver jeg en tynd fufu. Okay? Så nu er vi færdige. Stressfri. Ingen stress. Ingen vand. Kan du se det? Ja. Er du sikker? Ja. Så meget som du kan. Oh my god. Oh my god. Det her er mikroovnen fufu. En mikroovn fufu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Og det er din tur også, man? Ja. Men den er varm. Er det din tur, baby? Ja. Baby tur. Wow, baby spiser godt. Baby er dygtig godt. Er du dygtig også? Ja. Nu bliver Osman dygtig. Er du også dygtig, Osman? Ja. Yes.